Hej alle sammen, velkommen til et spil Overwatch. Vi tager min yndlingshero eller person, som er Reaper, og prøver lidt ham. Ej. Ja. Ej. Roadhog! Ja. Så nu prøver vi lige. Tag lige med den, sådan der. Så går vi, og så nakker vi dem alle. Så er det der. Easy peasy. Bum. Fik vi først teammate skill eller team point. 2 kills. Easy. Der kan jeg godt gå ned. Det var dumt. Og den ned. Bum. 3 kills. Så vil jeg Reaper der. Bum. Fik en hit kill. Double kill. It's so easy. 7 kills. Død 0 gange. Det vil jeg synes, det er rimelig godt. Der er Reaper igen. Og der er igen til den nu. Så skal de også lige passe lidt på. Så. Jeg forsvinder lige, og så går vi til shutdown. Så lige en gemme sig ham der ved du. Nej, shit! God angreb! Det havde jeg ikke set, det der. Så kommer han ind. Og tager 8 kills. Og jeg er den bedste på holdet. Jeg tror faktisk, vi vinder den her runde. Så kommer vi igen. Nej, så overtog det. Det vil vi ikke have, det vil vi ikke have, det vil vi ikke have. Det skal vi ikke have. Nej, jeg har fundet en grøn. Jeg ved, at han skal ikke så meget, når han er langt væk. Men når han er tæt på, så skal han sindssygt meget. Der kunne vi også form der. Nej! Ja, vi er ligeglade. Vi er ligeglade. Jeg ruller den. Så tiny little gorilla. Og hvis jeg havde ulti lige nu. Nej. Shit. Jeg tror vi dør. Ja, vi døde. Nej, vi skadede ham her meget. Det var sygt, vi skadede ham meget. Nå. Vi tager bare igen. Eller, så får vi ham bare. Det er kun død 2 gange. Nej! Det er ikke så godt, det der. Jo. Jeg tror, han bliver play efter game. Det er rimelig godt, det der. Nej, nu fører de. Damn. Nej, de skal fandme ikke have ham der. Jo! Vi fik en. Kun en. Det er også godt. Det var også godt, at bruge bare kuglen. Objected fail. Ja, vi tabte til første runde der. Ikke så godt. Ikke så godt.
Nej, nej. Har vi på siden. Ui! Basket! Og hvis vi ser vores pixler, det giver god, det er god held. Det er god held. Det er godt held. T. Ja. Det is everywhere. Det is everywhere. Et af Reapers angreb, jeg ikke bruger særlig meget, det er, når han healer sig. Når han teleporterer sig. Tracer. Eller ikke Tracer, Tracer. Fyrer vi allerede? Der ruller der, ruller. Onsdag. Ja, så fører vi. Shit. Nej! Så kommer de med deres Winston. Jeg håber ikke, de vinder. Og det skal vi ikke have. Vi skal med, at vi vinder. Se, Weaver står lige den. Der står på, når den står den, så tager vi ham. Så tager vi ham. Ui, shit. Fuck. Fandme ikke det rulle af. Ja. Jeg bruger ikke mit specialitet. Det kan være, jeg tror, jeg skal gøre det, så skal jeg ikke. To instance in Reaper. Nå, de er PF til tror jeg. Nu kan vi ikke også gå sådan her. Det var ikke PF team det der. Det var så dårligt. Det var så dumt. Så er det også. Ikke skadet. Ja, en lille smule gør vi. Det kommer jo hver gang. Nej! Jeg tror, vi er i Kreta. Og altid der ikke har været så mange videoer, det er fuldstændig glemt at sige, men altså, det er fordi, jeg har ikke haft så meget tid til at lave. Jeg skal snart til Kreta, så der kommer ikke inden 2 uger, så der kommer ikke heller ikke så mange videoer der. Det skal lige vide. Så ikke bliver skudt for, fordi der kan ikke komme videoer. Nej. Bum. 24 kills. Bum. Så har vi Mercian. Jeg skal se på mig. Fuck! Så taber vi sgu. Tror jeg er ved at være. Ja. Jeg må nok kun 6% overtag, så jeg taber i. 7, 8, 9, 10. Jeg kan sgu godt. Nej! Ej, så er der overtid. Sindssygt godt lige at bruge det der, når der er overtid. Lige det er så godt. Tappi. Jo. Bro.
Ja, det er jo Winston. Jeg vil gå og snakke om, og jo, det der. Så jeg har en to. Nej, jo, jeg snakker mig ikke. Han tager ikke mig. Ja. Jo, han fik også mig. Ja, jo. Ja. Ja. Jo. Jamen. Hej, tak fordi I så med, og så vil jeg bare lave en ny video så hurtigt som overhovedet muligt, så hej.